alle sammen. I dag, der vil jeg, nu er det den samme dag, jeg har lige lavet en video. Jeg har lige begyndt på at lave videoer. Det her det er min anden video. Der skal jeg bare spille noget Fortnite. Det lægger lidt lige nu på event, det skal lige bort. Lige spille noget Zero Build. Det er bedst. Jeg er controller player. Så ja. Det venter vi lige. Oh my god. Zero Build. Yes. Men kan jeg lige vise nogle ting. Venter vi lige på, den kommer ind. Jeg vil lige opdage, jeg retter lige min telefon. Og hvis nogen af jer I spiller Fortnite, så kan I altid bare skrive til mig nede i kommentarerne, så skal jeg nok, så kan I blive venner med mig. Jeg er god til Fortnite. Jeg har den her Lego-motor, den der jeg snakkede om. Den kommer der tutorials på. Og så med gasser. Den kommer der nogle tutorials på. Den kommer der tutorials på. Det kommer jeg til at gøre her i dag. Det bliver rimelig fint nok. Med default om her. Kæft, den er også bare en boat. Okay, der er nok mange, der tænker, hvad er det, han laver? Han er så mærkelig. Nu er det sådan, jeg spiller, som jeg spiller. Skal vi finde godt sted at lande? Og der er nok mange folk, der siger, nej, det er faktisk ikke at lande. Men det er det, jeg siger. Jeg siger det på min måde. Og så hopper vi af her. Vi skal bare have noget godt loadout. Bare skriv, I kan skrive jeres navn ned i kommentaren, så skal jeg nok, og så kan vi blive venner, så kan vi altid spille duos eller sådan noget. Bare skriv navnet ned i kommentaren. Se. Jeg vil kunne skyde. En pump. Nu er også lidt ny til Fortnite. Kæft. Det var noget mærkeligt. Lad mig teste her. Ja. Lad os se. Skal herude. Og nej, jeg sprinter. Jeg gider bare ikke bruge min sprint. Jeg har 2 pumps. Lige her til BOOM! Det er dig der, fordi jeg pludselig 2. Var det ikke noget? Det var ikke. Det her var lemons. Sådan en assist med lemons. Okay, godt. Og husk navnet nede i kommentaren, så kan vi godt blive venner hvis det. Han gjorde det med en skid. Det var også nemmere at dræbe. Pop de minis. Goddammit, hvis vi popper væk efter jeg lige har fundet. Nå. Pop the biggies.
Og der er ikke en skid. Og hvis jeg ikke lige taler, det giver jeg lige kommentar med spillet. Sådan. Husk det her med vennerne. Bare nede i kommentaren, skriv jeres navn. Så er der jer. Bare skriv jeres navn. Ej kæft, det var også ikke, at jeg kan heller ikke med de 5 mobiler. Så får vi dem her. Så løber vi. Ja. Så hvis I har en TikTok, så kan I, hvis I skriver det ned i kommentaren, så følger jeg. Husk det. Hvis I har TikTok, så skriv det ned i kommentaren, så skal jeg nok følge jer tilbage. Bare skriv det. Kommentaren, husk det. Jeg følger alle, der skriver deres navn nede i kommentaren, deres TikTok-navn. Så skriver jeg tilbage. Yes, sir. Husk det. TikTok-navn nede i kommentaren. Jeg følger jer tilbage. Midt i for. I did. What the heck? Hvorfor den ikke pop der? Det er mig. Det er så lidt en død. Oh my god. Hvor er den der bil? Ja. Husk. Jeg tror, jeg har sagt alt for mange gange. Undskyld. Okay, så skal vi lige have. Shit. Giv mig et skud. Jeg vil nok lige huske at tale. Vi skal vinde det her game. Kom så. Og klar til at ringen. Hvem er der? Skriv lige ned i kommentaren, hvis I godt kan lide den nye season. Og undskyld, jeg lige har sagt alt det andet, men I skal husk nu. Skriv, okay, nu siger jeg det sidste gang. Husk, hvis I skriver jeres Fortnite-navn nede i kommentaren, så skal jeg nok adde jer. Og hvis I skriver jeres TikTok-navn, skal jeg nok også adde jer ind på TikTok, eller følge jer. Det er det, jeg prøver at sige. Det skal jeg nok også gøre. Bare husk lige at sige det. Bare lige husk at skrive det, så skal jeg nok huske det. Så kigger jeg hele kommentaren igennem. For dem. Så bare husk det. Det skal jeg nok selv huske det. Husk på det. Det er så bare drop lige der. Vi kan gøre det her. Hvad var det der? Det var en guitar. Jeg skal bytte noget med derinde. Tag den her. Tænker med. Snak selv hvis det er. Oh, legendary. Det synes vi skal begynde.
vi tager så den her nu. Det er sikkert det der Nitro Fist. Det er Nitro Fist. Det er fight her. Hvis jeg går net launcher, så er det lidt lort. Skal I huske, jeg er så dum. Jeg har helt glemt, hvordan det er, man skifter side. Allerede. Det bliver altså bomboklattet. Ved I, hvem Skibidi Toilet er? Nu kan det blive mange, men nu kan jeg så det. Vi håber virkelig ikke, de tager os alt for meget. Vi synes så, den er bunker for alle andre. Bunkelere. Fucking bil. What the flip bil? Vi skifter den til pump. Hvorfor sigter den hele tiden? You dead, buddy. You dead. Stop the cat. Lad os se, den her kan vi godt bruge. Det er god. Okay, så bliver det så den her. Ej, jeg ved simpelthen ikke. Fordi den her, den er rimelig god. Yes. Den begynder så lige ud igen. Begynder så ud for den der. Nej. Hvad skal vi gøre? Oh shit. Lukker lige. Er I der stadigvæk? Det er i hvert fald telefonen her, hvis jeg strøm. Vi skal lige tjekke på den.